Hej alle sammen, Axel her, og vi er tilbage i Rome Total War 2, og vi starter der, hvor vi slap sidst. Vi er i gang med at give oprørerne, de senatets oprører, dem der var loyale over for senatet, det sidste slag herovre. De har en enkelt by her, og så har de nogle få provinser. Men vi har alle vores herrer på vej dernedad, så burde ikke være det store problem at få det færdigt. Vi er på vej ned for at tage den her by. Det kan vi egentlig gøre med det samme her. For så er det færdigt dernede. Vi mistede vores Praetorian Cast. Det var ikke så godt, en enkelt Praetorian Guard. Men vi slap. For at gøre den der køb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Praetorian Guards. Yes, det er fint. Jeg var også gå i gang med at, hvad hedder det, og give, hvad hedder det, legionerne nye navne, men det må jeg gøre på et andet tidspunkt. Det tager for lang tid. Det må vi gøre en anden gang. Så lad os lige kigge herover. Vi har en enkelt legion her. Og en enkelt legion her. Oppe et sted. Der står han. 14 plus, 1 plus. Hvordan ser det ud herop? Så. Den der. Okay. Så det er faktisk styr på nu dernede. Lige nej. Så har vi 1, 2, 3 legioner herover, som er på vej, men de sejler stadigvæk, så det er først næste tur, vi kan gøre noget med dem. Men de har nogle okay units her. Den her har fucking gode units. Rasputus. Rasputus. Heroppe har vi to legioner. Som vi, på det problemet er, at vi har vores legion 1 her. Som det er vores gamle superlegion. Og den er altså en hård nød at knække, og jeg kan se, at de har købt nogle mercenary Illyrian cavalry. Ikke så voldsomt cavalry alligevel, så det burde ikke være noget problem. Problemet er bare, at jeg vil godt tænke mig at have to herrer. Men den her kan heller ikke nå derned, så vi må prøve at trykke end turn her lige om lidt, og se hvad der sker. Men i hvert fald har vi tre legioner bare på vej ned mod her. Vi har to legioner her. Vi har en legion der. Prøv at vente. Så har vi en legion. Vi har en legion her. Så har vi en legion der. Vi er i gang med at bygge op igen. Og så har vi her. Så ham her kan vi egentlig sende op af. Det er det vi gør, når han er færdigbygget. Ham her skal vi have nogle flere units i. Der skal vi herover have nogle af de der buskytter, når vi har fået nogle flere units. Og det er der, hvor vi bare køber armor til legionen af os nu, fordi at vi skal ikke kunne betale guards. Det er for dyrt. Men lad os trykke end turn og se, hvad der sker. Jeg har noget cola. Hermes, speed your acceptance. For my people have been most generous in offering even this. Og de vil gerne have noget militær access, dem der, det får de bare. Jeg ved ikke lige, hvad de vil bruge det til. Eftersom, ja, de kan jo bare sejle uden mig. Hov. Men de er i gang med at overtage, fjenden er i gang med at overtage min by, og det er. These people trouble even the gods. Jeg skal ikke have krig mod nogen lige nu, fætter. Selvom de trouble even the gods, så skal jeg det ikke, fordi at jeg er i gang med min egen borgerkrig. Når jeg er færdig med min borgerkrig, så kan vi slagte alle, fordi så har vi bare, jeg ved ikke hvor mange herrer, der bare står nede i Spanien.
Jeg vil ikke miste fucking Sanasus, så nu må de stoppe. Den her by, den overgiver sig lige lidt. Så det er en by ned, men vi kommer og tager alle deres byer nu. De står der. Det er nu. Sandhedens tidspunkt. Hvad for en her vil vi helst styre som vores første? Det er lidt lige meget, så vi tager bare den her. Sandhedens tidspunkt, hvor Legion 1 falder. Legion 1 vil vælge. Legion 1 er færdig. Den gamle Legion 1. Versus to af vores legioner. Vi har bedre skirmish, hvilket altså der er så mere slagkraft, når det endelig kommer frem med vores længere rækkevidde. Og vi har dobbelt så mange, hvis vi kan få noget samlet. De har selvfølgelig bygget, det er luksus det her. Det er faktisk helt ligesom vi gerne vil have det. De står i et fort, så er det en fortkamp. Det tror jeg aldrig nogensinde jeg har prøvet faktisk. Så vi kan også få tid. Smart ved det er, at vi kan få tid til at få vores units frem. Auxiliary Gallic Hunters. Okay. Okay. Det eneste problem er, at de har de her tårne. Men our reinforcements have arrived. Det vi gør. Der vi lige flytter dem her. Derover, ikke? Og så flytter vi. Dem der derovre har os. Sådan. Sådan der. Så er vi ved at styre på, hvad vi har her. Så ser vi lige tiden op her. Okay, det problem vi har, det er, at det er, at den side jeg har valgt, det er en side, man ikke kan komme ind af. Smart. Det vi kan gøre, det var, at vi kunne stille vores buskytter op her. Vi har absurd mange af dem. Nu får vi lige samlet vores hær her. Det er absurd mange Praetorians. Sådan der. Sådan der. Okay. Vores rytter bliver ikke rigtig det store værd i den her kamp. Fordi at, ja, de rytter. Og det er en slags siege, mini siege. Så. Men vi har absurd mange skirmishers. Absurd mange soldater, altså. Så det er meget dejligt.
ser fucking badass, de her. Badass ud, de her Praetorian Guards. Jeg elsker dem. Men jeg kan nu også godt lide Eagle Cohorts, der bare er også bare baddies. Evocati Cohorts, der er også bare baddies. Ikke nær så badass dog. Og så Armored Legion nær os, de er også vanvittige. Men lad os lige få hæren op. Jeg kan drikke noget mere af min sodavand, imens de kommer i formation. Det der kommer til at give os rigtig stor skade, det er de der piletårn. Fordi de er monster præcise og gør rigtig stor skade. Altså de har faktisk en strategisk strategisk ting de kan gøre. Jeg ved ikke faktisk ikke om vi kan, hvis vi nu... Jeg tror faktisk, at det vi gør. Vi kan sprænde dem ned. Praetorian Guard! Legatus! Løb! Må I gerne komme i formation, tak. Vores generaler her, nå. Så det vi gør, det er, at vi skal bruge vores skirmisher til at tage dem ud, før vi... Stay as you are. Give them fire and heal. Proud Romans all. Tribunus, Eagle Cohort. Our hidden units have been discovered. Det der altid handler om med, hvad hedder det, med Rom. Det er at lade være med at løbe for meget, fordi det kan godt være, at de der bladrustninger er sindssygt gode, og de giver rigtig meget liv og sådan noget, og gør deres armor, de har latterlig høje armor, de her units. Prøv at se, armorlængerne er 98, jeg tror det er mere end Praetorian Guards, så ja, de her armorlængerne er så faktisk mere armor end de her Praetorian Guards, ikke? Men det er bare, det er nogle af de højeste armerede units i spillet. Hunters! Hvis vi tager den her til... Our hidden units have been discovered. De står på flaming. Missile warriors. Kommer de ud, så skal vi trække os tilbage. Det er helt klart. Det gør de ikke. Fire! Oh fuck. We hunger for blood and battle. Guys, tag os sammen. Our hidden units have been discovered. Så skal vi bare lige have nakket de der. Åh, slap, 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 slap. Det ser ret godt ud faktisk. On your command! Tilbage, drenge, indtil, så skal vi lige vente til de her hus brænder ned. Og så går vi ind igen. Så skal vi lige finde ud af, gør den her flaming shot, gør det mindre skade. Så nej, vi skal faktisk bruge standard shot. Og det giver mere skade. Og vi vil gerne gøre skade på deres unit. For moralmæssigt, der er ikke meget, vi kan gøre. Hunters! Warriors, pull
The enemy's tower has been destroyed. Fantastisk. Our hidden units have been discovered. Sic Domine! Eagle Cohort! In the name of Rome! Vi laver en flanking force herovre. In the name of Rome, ready and waiting! Our hidden units have been discovered. Så er vi klar. Pick your targets! Skyd, drenge! Vi er fokus fire på en unit. Når man gør det, så dør uniten pænt tit ret hurtigt. I think they want blood this time. Dem der er ikke. Det bedste, de har ryggen til, så... De der, de har ikke... Det gode ved dem, det er, at de ikke har nogen... noget cover, rigtigt. Jeg er glad for, at det ikke er mig, der står og bliver skudt af så mange pikkel. Tager de så overhovedet skade? Ikke rigtigt. Okay, lidt gør det. Nu kommer de. Guys. Nu må jeg lige tage jer sammen. The men are wavering. Ja, fordi I ikke løb, drenge. Skyd på det. Så rydder vi hele vejen udenom. Det her, det er Legions 1 døds. Altså seriøst, de kan jo ikke komme igennem så tyk en linje som det her. Guys, så I tænker, jeg skyder igen, eller hvad? The enemy general is dead. Now I got a skirmish. One of our units has used all its ammunition. Oh, han døde fuldstændig, den der unit. One of our units has used all its ammunition. Get running!
One of our units has used all its ammunition. Så flanker vi herover, og nu kommer the master flanking force her af Praetorian Cavalry, Legionary Cavalry, alt hvad de ikke kan lide. Og herover der rammer vi også fra begge sider, de er færdige. Men flee the field of battle. This is a shameful display. De har kæmpet sig vej igennem en af vores unit. Det er også sindssygt. Charge them, guys. Og herovre, der dør de bare. På dem, drenge! Og nu tager vi deres fort her. Af og overtage punktet, drenge! Nå, okay. Vi vandt. Fantastisk. Åh, det var godt, vi fik taget de der tårne ud. Det var lidt irriterende. Jeg havde håbet, vi bare kunne stå og skyde på dem med skirmish forever, men det kunne vi ikke. Men vi tog deres legion 1 fuldstændig ud. Der er ikke noget tilbage rigtigt, tror jeg. Man kan godt se, hvad for nogle af deres units, der var ude på, på den flanke, hvor vi havde vores lidt dårligere units. Det er dem, der har fået sådan en del kills. Slået alt, hvad der var tilbage af den forræderiske hær ihjel. Tror jeg, vi vil sende dem her. Vi har ikke rigtig nogen hær heroppe. Og nu er vi ligesom kommet af med noget af det vigtigste. Eller noget af det farligste, hedder det. We take this settlement for Rome! Laying siege to the settlement. Så er vi på vej. Så vi skal faktisk bare nedad med de her to herrer her. Den ene kan gå den vej, og den anden kan gå den her vej. Lad os se med ham her. Jeg har ikke rigtig lyst til at sejle ind i en eller anden dårlig situation her. Hvis bare overtaget de her to, faktisk så pludselig, hvis vi først sendte de her to her den her vej her. Og om han er stadig level. General. Jeg tænkte, kan de... Okay, de kan ikke få nye units. Vi sætter dem den her vej. Fordi at vi mangler de byer heroppe. Så kan de gå den her vej ned. Ned her, og så ned og ordne de her byer. Men så kan ham der tage de der byer, så kan han gå videre opad der. Og ham og han er på vej herop, så kan vi også, når vi kommer herop, så kan vi købe nogle af de der dejlige buskytter, vi havde, i stedet for de her Veletas, fordi buskytter er altså bare mere luksus end dem, synes jeg. Lad os få noget viden omkring landet. Lad os se, om vi kan opgradere nogle ting. Minus public order. Men mere mad, det kan vi godt lide. Lad os se, hvad vi ellers kan få.
Fuck this. Forstår ikke, hvorfor de har den overhovedet. De har ikke engang brug for public order her. Hvad kan vi opgradere her? Den der. Growth. Minus public order, men mere mad. Minus public order, men mere mad. Mere mad og minus public order. Den der giver nemlig også public order. Fantastisk. Og lad os se her. Det værste, der kan ske, det er, at de går herned, mens vi går den her vej. Men højst sandsynligt vil de prøve at beskytte områder nu. Med den her hernede. Ready for orders. Kan vi gå ud derfra uden at der sker noget? Det kan vi. Ready for further orders. Det er altid lidt svært nogle gange, men ja. Vi har opgraderet nogle ting, som ikke har dårlige effekter. Det er i hvert fald, det er altid en god idé. Herover kan ekstra mad. Ekstra wealth. Her der får vi det er faktisk en god idé, så får vi ekstra penge. Den giver ekstra penge for de her. Så de her, de giver 10% ekstra penge. Det vil sige, det er ikke så meget overall, men alligevel. Så giver den også penge i sig selv, ikke? Fuck, de her nogle store herrer herovre. Det bliver dejligt, når vi kommer med vores store herrer og kan lege med dem. Så, nå. Der er en af vores units, der har en ham her. Sådan der. Så. Vores indkom er ikke lige så høj som plejer at være. There is little honor in sitting as a spectator. I ask in. I spoke with honesty. Ja, jeg var også meget ærlig. Jeg vil ikke være med i din fucking krig mod et eller andet land. Hvad ved I nu, senator eller chister? Nå. The skill of your generals is famous. Can you send them against these people who blight our lives? Hvor fanden ligger de? De ligger deroppe. Nej, jeg gider ikke. Det er ellers dejligt 2.000 penge, men nej, jeg gør det ikke. I don't want to do it. I don't want to do it. Do it. Selvfølgelig tog de den her, men det havde vi... Jeg gad ikke engang... Jeg kunne ikke... Kan ikke stoppe dem, vel? Altså... Og den her autoresolver vil bare fordi, at deres garnison er intet i forhold til vores Praetorian Guards med fucking level 3 armory. Så! Fing militære tradition. Fantastisk. Og den skal vi helt klart bruge på ekstra weapon damage på melee units. Fleet reporting. Hard on the oars, you men. Steady as we go. Commander. Advance. Ready for battle.
at once. We hunger for battle. Advance. Lad os se, om vi kan skifte de her billetter ud med. Waiting for more orders. Soldiering. It's a good life. Det er bare en bedre unit generelt, den der. Og så er det en boo unit. Jeg kan bedre lide boo unit end billetter. Fordi de jo aldrig har den der ekstra rækkevidde, altså dejligt. Det kan godt være, at de ikke har den samme skade, men de er også mere armor, og der er mange ting. Hmm. De skal gå langt, dem her, okay. Men nu har vi snart tre herrer mere her. Det er luksus. Lad os lige se, hvad vi gør her. Vi har dem her. De når aldrig frem. Vi sejler heroppe af. We hunger for battle. Get to it, men. Blacksmith. Hvad er det, de har her? Der er de en shieldmaker. Jeg kan generelt bedst lide shieldmakeren. Den giver level 3 armory. Level 3 shields, og så level 1 weapons. Jeg tror blacksmithen, hvad giver den? Den giver kun armor weapons, men den giver så bedre weapons. Så i den højeste niveau, der vil den give level 3 weapons. Hvilket er sindssygt, så den burde vi faktisk opgradere. Vi har public order til det. Lad os gøre det. Fordi så kan vi opgradere deres armor og skjolde hernede, og så kan vi bare lige gå herop, og så kan vi opgradere deres svær fuldstændig til craziness. Jeg tror de sidste. Ja, nej, der er måske ikke flere pladser. Jeg tror vel, der er to pladser mere der, tænker jeg. Det må bare tage så lang tid, at der slet ikke sker noget. De kommer derovre. Sådan der. Sådan. Og ham der, han er i gang med at recruit dem der. Så sætter vi ham. Er der nogle steder, hvor der er rigtig meget brug for dem? Næh. Så lad os egentlig bare sætte dem op her, fordi så er de klar til den kamp, der kommer. To the battle they will come. Lad os købe nogle flere units til den her. Good and glorious life, nå. Oh, vi har glemt ham her. Vi aftår bare. Så er der en der. Så. How can I be of assistance? The gods will not allow. Det regner her. Irriterende. We hunger for battle. Finding shelter. De mistede nærmest ikke nogen mænd. Generalens det level ser det ud til. Ekstra morale. Det går aldrig galt med ekstra morale. Jeg kan bedst lide autoritet, det giver Inspire og Rally. Så Raise the Banner, det er også en nice. Så. Kan vi egentlig komme videre med dem her nu? Nej. Okay. Så har vi en mand, der ikke har nogen skill her.
Sådan der. Men ja, det her, den her borgerkrig, den er snart slut. Det, jeg vil sige, den sluttede faktisk, da vi gjorde det af med Legion 1. Det gør de bare ikke, det der. Seriøst, jeg tager dem ud. Da Legion 1 faldt der var borgerkrigen stort set slut. Nu har de ikke nogen sådan... De har måske en enkelt her tilbage, men der er ikke noget, jeg frygtede mere end Legion 1. Og den var jo forholdsvis nem at gøre det af, når man har det dobbelte af units, når de har. Og faktisk efterhånden lige så... Så ikke mange units, der er derovre. Altså, ja. Okay. Det første, vi skal stoppe, det er seriøst, at... It is an honor to serve Rome. Det her, det er bare en chassé. Nej, den skal vi ikke lege med. It is an honor to serve Rome. Seriøst, nogle gange så sejler de der idioter latterligt. Så jeg vil hedde sig. Men det er også lidt min egen fejl. Jeg kom til at klikke den forkerte vej. Så. Det er der, vi lægger en XL Gallica. Problemet er, at vores fjender har en ekstrem stor økonomi, så de kan egentlig opstarte hære hele tiden. Det forstår jeg egentlig ikke, hvorfor de ikke gør, men... Lad os se, vi sender ham herop. Sådan der. Vi kan lige så godt få noget ekstra public order i det her område. Der er lige nogen, der går galt i byen med public order. Lad os opgradere den der, så vi får ekstra penge og sådan noget. Det koster minus mad, men når vi får det der ekstra public order, kan vi jo også opgradere den her for ekstra mad. Fantastisk. Der er mange ting, der ligesom sådan kommer med hinanden. Opgraderer du den, jamen så opgraderer du den der, og så kan du opgradere den der, og så opgraderer du den der. Hov, vi har helt klemt ham her. Ham behøver vi engang at have hernede. Vi sælger ham herop og gør ham klar til vores... Nej. Sådan der. Det er nok hurtigere at sejle. Tag et par ture. Så... Er noget, vi mangler at gøre, tænker jeg så. Vi er på vej, det er ham der, han er gået stå som fanlig. Ham der kan gå ned og være klar der. Vi kan sætte de to i land i næste tur i hvert fald. Ham der, han er på vej derop. Spionen der kan vi gøre noget med, måske. Så vi har næsten ikke nogen penge, fordi at... Så lad os bare lige spare. Sådan der. Så godt ud. Så, Ambush. Okay. Den havde vi så nok ikke lige regnet med, at de ville gøre det der. Eller det havde jeg godt nok ikke regnet med, men det er fint nok. Det står stadig i vores favor, fordi vores her er bedre end deres. Men det er stadig ikke irriterende at blive ambushed. Så, men burde godt kunne klare det her. Pause! Okay. Der er måske sådan der, faktisk.
Okay, så det vi gør nu, ikke? Det er egentlig meget enkelt. Er vores kavaleri, det løber den vej der for at komme ud af midten. Vi sender vores buskytter ind i den her skov, fordi der vil de have bedre cover. Villages har de her. Det er fucking et af de units. Så sætter vi nogle units til at beskytte den her flanke, og nogle units til at beskytte den her flanke, og nogle units til at beskytte skirmishers. Lad os se, hvordan det går. We have discovered the enemy's hidden units. Our general is under attack. Oh fuck. Det var ikke godt, fordi de kommer til at sidde fast i et eller andet lort lige om 3 sekunder. Det tror vi virkelig mange losses på, det der. Our hidden units have been discovered. You know. Jeg var ikke lyst til at tage en kamp med spydmænd lige nu. The enemy general is dead. We have discovered the enemy's hidden units. Now! Sådan der. Hunters! Run, Kershu! Fire on them! General! Hvad er det for nogle units? Ja, det er gamle first cohorts og sådan noget. Skyd dem! Spil det crashet, så vi er hvor vi var sidst, og de kommer nok til at, ja, og angribe os der. Lad os håbe det bare var et engangs crash. There is little honor in sitting as. Jeg ved ikke lige hvor langt tilbage jeg er kommet. Jeg tror ikke jeg er kommet noget tilbage egentlig andet end at den kamp der den kommer lige om nu. Ja. Så prøver vi igen. Altså lad os håbe det ikke er noget kampspecifikt. Jeg har nogle gange prøvet det mest i co-op, at den simpelthen ikke kan spille en kamp, så man bliver nødt til at auto-resolve den. Det vil bare være trist, fordi den her kamp kan nemt vindes. Åh nej, nu er vi kommet et andet sted hen. Så prøver vi igen. Nu er det et nyt sted. Og de ambusher os fucking elendigt. Okay. Så det kan være, det egentlig er til vores fordel, det her. Fordi jeg fuckede pænt meget op med mit kavaleri før. Så lad os udnytte det her. Til vores fulde fordel. Alle har minus morale, men det er ikke det store. We have discovered the enemy's hidden units. Warriors! Come to a minute! Warriors, move out! Praetorian cavalry! Praetorian cavalry.
Come at me, bro. Jeg har en flad marker slås på lige om 3 sekunder. Our hidden units have been discovered. General, Sick Domine. Prøv lige at se det der. General is dead. Ingen overlevede at komme hen til den romerske linje. Alle døde. Ha, pile og spyd i sig, mand. What the fuck is this? Slinger. Our hidden units have been discovered. Deres skirmish unit her var ingen chance over for sådan nogle bueskytter. Unleash hell! Our hidden units have been discovered. Spyd på dem! Så på grund af crashet, så fik vi egentlig en kamp, som som egentlig er nemmere at vinde for os her. Har de slet ikke flere spyd dem her? Jo, de har. Okay, lad os se. Vi bliver nødt til at tage noget af den her linje. Lave en group attack, sådan så vi kan rykke ordentligt frem, og så skal vi have vores... Lol, de er stadig over at lede efter de units, jeg gemte herovre. Det er meget fedt, det egentlig gør det. Nu skal vi lige skynde os, hvis vi vil redde de der units, der har taget meget skade. One of our units has used all its ammunition. Ned på dem! One of our units has used all its ammunition. What him? Cavalry's Testudo. De har ikke Draco længere, desværre. Det var da sådan en nice ting at have. Yar. A quick march. Yours to command. Our general is under attack. Sådan, put him. Vi skal ikke have noget friendly fire, så vi vender bare lige vores hunter den der vej der. Rid, drenge! Riders at the double. Quickly now. Lad os se.
ikke det bedste charge, hvor de løber ind i alle mulige idioter på vejen, men det er stadig ikke fint nok. Okay, så på grund af vores mit spil det crashede af uforståelige grunde, så fik vi faktisk en kamp, hvor vi klarede os en del bedre og kom i en bedre position og sådan noget. Så i princippet kan vi ikke rigtig brokke os over det. Det er selvfølgelig lidt irriterende og på en måde en lille smule snyd, men altså, that's how the game wanted to be. Then we have to do it like this, you know. Bæh. Dumme oprører, I dør. Åh oh, nej, han skal bare... Bolivia er sådan, faktisk at de er ret gode, især når AI'en bruger dem, så de der, hvad hedder det, små både her, de er helt vildt vanvittige. Jeg fatter ikke, hvad der sker derovre. I de græske høer. Fuck, jeg var Pontus bare i krig med alt, mand. Okay. At your command. Attack for Rome! Waiting for orders. Vi vil jo godt være lige tænke os, lad dem her slå ihjel, ikke? Så er der en der. For Rome! Det må godt gå. I var tartere og holdt med jeres kaptajn. Men det går nok. Det er autoritet, vi godt kan lide, så vi skal give ham ting, der giver ham ekstra. Autoritet. Sådan der. Ej, nu må den da stoppe. Det er da i hvert fald ikke den hurtigste vej. Nå. Okay, hvad sker der? Hvad sker der? Jeg gider ikke at spille de der kampe, som er så nemt klaret. Vi fik endda en militær tradition. Fantastisk. Charge bonus og campaign map movement. Lad der komme nye emblemer, eller hvad sker der? Det er den med hunden, har jeg aldrig set før. Den er nice. I'm the dog. Okay. Okay. Ja, de kan fandme ikke finde ud af, hvad fuck de ved, de der. De her, de er næsten... Jeg vil næsten sige, at... Jeg forstår ikke, hvorfor de koster det samme. Nå, det virker som om, at Armored Legion er så bedre på næsten alle punkter. Så. Det kan jeg gøre der. Den der, de kan bare få lov at sejle rundt der. De er ikke noget far. Jamen, så overtager vi den der. Vi overtager videre. Heroppe rykker vi ned, ikke? Og her rykker vi frem. Så det er så godt som vundet. Stort set nu.
Jeg ved ikke, jeg tror bare, vi lader ham her stå her egentlig. Han kan opgraderes. Så. Bedre level 2 våben. Fantastisk. Fantastisk. Og. Scotty har sas, har startet. Nej. Men her kan vi få Scotty Ecosace Extraordinaris. Det er en faktisk en rigtig god unit. På grund af chokkavalleri er faktisk rigtig, selvom de ikke er statsmæssigt så vanvittige som, hvad hedder det, Paternian Cav, så har de det sindssygt gode charge, og det er altså stadig vildt godt. Så det er meget nice. Jeg tror bare, vi ændrer turn her. Eller andet, vi mangler. Så får de ekstra unit. Nej, det var ikke det, var meningen. I'm angry now. Sejle, min lille jolle. Our enemies tremble. De bliver mere, jeg gider fandme ikke det et lille. Okay. Ja, nej, jeg tænkte faktisk kun på det over 3 sekunder. Men jeg er bare træt af, at I vil have mig ind i alle mulige krige. Chance til slaver, dem der var tilbage. Så. De lavede et eller andet ability på en af mine hære igen. Puffbuck, you can't move a turn. Fuck ja. Yeah. Godt, jeg har så mange hære, I ikke kan nu stoppe dem med jeres ene agent, altså. Hvad river de bare alt ned dem her? Ja, de har poisonet os. Og vi fik en det lyder godt, moralefald land unit. Måske skulle vi også prøve noget her. Noget mere. Mindre construction time. Ja. Yeah. Det er vel bare det. Commander. Lad os tage de her byer. Først skal ham her anske military training. It is an honor to serve Rome. Nej. De kan ikke en skid. Fint nok. Tag den. De kan heller ikke tage den. Fint nok. Ready for orders. Let them cower before Rome. Den her. Hvad vi skulle prøve at få os nogle ordentlige siege equipment her. Nå, ham er heldig, han står her. Det er jo altid noget. Ham der, han skulle videre. Det er godt, man har det der map, så man lige kan se, hvor alle ens herrer er henne. Kom så. Remember supplies. Jeg vil. Ja, det er fint. Kom her. Okay, der er faktisk en legion, der er ved at blive genopbygget.
Yepsipus. Huh? You strike back against me, Yepsipus. That's not good. You're gonna die like anybody else. Let me see. Jens Armimus, where are we here? Put your backs into it, you men. Så er det mere værd der. Og den kommer bare her og står i den her by, fordi så har vi allerede to arméer, der er blevet klar til at rykke ind. Nu kan vi se, om vi kan opgradere et eller andet her. Hvordan står det til med public order? Ikke så godt. Man skal opgradere der, hvor der er public order, og hvor der er stille og roligt, så man ved, hvor meget public order man har med at arbejde med. For eksempel har vi nærmest intet public order at arbejde med her, så det er sådan lidt... Så der skal vi ikke arbejde. Så prøver vi hernede. Der har vi 13 public order. Det kan faktisk en del. Noget, der giver penge. Ja, det kan vi ikke få der. Jo, her kan vi opgradere sig. Det er sådan noget, vi godt kan lide. Her er de kun 6 public order. Vi kan... Men den her, den giver wealth for kultur. Så den køber vi. Og så kan vi opgradere... 4... Den giver 4 minus public order, men den giver mere food. Minus food vil vi helst ikke have lige nu. Jo, det vil vi egentlig godt. Det er lidt lige meget. De giver mere wealth. For alle sources. Det kunne vi bare skulle opgradere. Jeg ved ikke, hvad for en af vi skal opgradere. Vi skal opgradere den her med mad. Lad os opgradere den her maden. Okay, vi så meget har vi slet ikke brug for mad lige nu. Lad os opgradere den, der giver penge, så... Sådan der. Fordi vi kan altså opgradere med mad her. Og den her, den kan vi jo lave til sådan en, der bare... Der laver mad om til, hvad hedder det... En gladiatorskole, og det har vi allerede. Så... Men nu er vi faktisk også færdige med den her episode. Det gik meget godt. Vi fik udrettet noget. Det er ret sindssygt. Og vi har godt styr på de her ting heroppe. Så jeg glæder mig til at spille næste episode. Og jeg håber, at I nød videoen. Husk at give den en like, hvis I gjorde. Og subscribe til Rødgrøn Flødgames. Nej, what? Rødgrøn Flødgames? Der er jeg ikke længere. Det er en gammel vane til, hvad hedder det, den danske and. Hvis I kunne tænke jer at se mere af det, jeg laver. Hej hej alle sammen.